Hej alle sammen, det er mig og min bedste Lisa. Vi skal spille Collect the Body i dag. Så ja. Okay, lad os bare prøve at finde det. Og så til sidst, så Og så til sidst, så er det, at vi skal, når vi har collected vores hele body, så skal vi stå til sidst. Jeg har fundet noget af din krop. Jeg kommer over til dig. Okay. Og undskyld, hvis jeg ikke filmer noget. Det er sådan. Du går den forkerte vej. Her hvor der er en, der hopper, det er jo den der. Ja, det ved jeg godt. Nå, det er ikke min. Så det der, det er den er her. Så. Jeg har fundet din arm. Men der er nogen, der tog den. Ej. Det er min. Hå? Ja, undskyld lidt. Sådan der. Hvis jeg finder nogle af dine body parts, må jeg så tage den på og gå hen til dig? Okay. Jeg har fundet dig. Hello. Hun har min krop. Hele din krop. Nej, der er en pige, der bare har taget min mave. Er hun med blåt hår? Nej, hun har blondt hår. Hun har Slay Ruby. Havde hun blå striber i håret? Nej. Men der var en, der tog din arm også. Nej, de tager bare det hele. Nok fordi de synes, det er flot. Ej, jeg skal lige... Ej, hvordan svømmer man op? Eller sådan der. Og undskyld, hvis jeg ikke filmer det på stedet, og hvis I hører baggrundlyde. Hvor der er land? Nok her. Jeg har ikke fundet en eneste stykke af min krop. Jeg har kun min hoved. Ægte hår. Undskyld, hvis jeg ikke har filmet i lang tid. Det er bare fordi, jeg skal også noget andet. Er der nogen? Ja, nope.
Hvor meget har du fundet? Jeg har ikke fundet noget. Der har jeg fundet min arm. Jeg har fundet et ben, min krop og min arm. Du er heldig. Jeg har ikke fundet en ting. Prøv at se mig. Hvor er du? Hvad er det her? Hello, head. Det kan være, vi filmer noget andet også lige om lidt, men vi skal først lige være færdige med det her. Okay, vent. Jeg er nødt til at filme det sådan her. Lisa, i næste video skal vi så filme, hvor vi laver en obby. Ja. Okay, guys, glæd jer til, vi laver en video lige om lidt med en obby. Og I kan kommentere I kan kommentere, om I har nogle videoer til mig, som I vil have, jeg laver. Så bare, ja. Jeg er nødt til at filme sådan noget. Hallo. Jeg har ikke stillet. Undskyld. Hvad sagde du? Stadig ikke fundet en eneste kopstykke endnu. Lidt over. Okay, vent. Hvordan filmer jeg det her? Ikke sådan der. Fandt du noget? Jeg har fundet din arm, og jeg har fundet din. Hvor er du? Jeg tager bare din arm, og så kommer jeg over til dig. Ja. Men har du ikke så fundet din krop? Nej, jeg mangler stadigvæk et ben. Hvor er du henne? Jeg er henne ved i stedet. Okay. Jeg skal bare lige kigge i den her hus hurtigt, og så kommer jeg over til dig. Mm. Du, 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 du. Du, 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 du. Åh nej. Du dør ikke. Jo, og tomaten var det. Jeg har spillet den før. Jeg døde i tomaten. Og så mistede jeg altid dobbeltspil. Men vi døde ikke af tsunamien. Jeg er inde i den der iglo. Hvis I hører Peppa Pig i baggrunden, så er det bare min lillebror, der ser det. Jeg tror, jeg kan se en fødder. Den er din fod. Hvor er du henne?
Hvad er det? Begge mine ben var sammen. Og min arm. Din arm, havde du ikke allerede fundet din arm? Hvorhen er du? Jeg tog min arm på, så var der en. Lisa, hvor er du? Hvor er du? Ved hvad? Der hvor vandet, så bliver jeg derover til min arm, for jeg har fået noget andet for. Det er her. Hvorfor er din torso sådan der? Det er et firkant på min skærm. Og der er ikke noget farve på dit tøj. Okay, må jeg få mine body parts? Ja, jeg prøver at flytte dig hen. Det er dine ben, jeg skal det mine egne. Havde du ikke også fundet min arm? Jo, jeg er i gang med at flytte over til dig. Vent lige. For jeg kan ikke filme og hoppe. Undskyld, hvis den har været på pause hele tiden. Jeg ved ikke, hvor lang tid den har, men undskyld. Det er din. Nå. Ved hvad? Nå. Din er dernede. Okay, det har mig lige nu. Havde du også fundet mit ben? Nej, det er jeg siger. Okay. Glæder jeg til en Arby. Men har du så ikke completed hele dit krop? Okay, så bare stå der, hvor vi stod til introen, og så imens. Ja. Ej, hvor er den henne? Måske. Nope. Undskyld. Undskyld, hvis jeg hele tiden taber det. Det er bare fordi, det er svært at holde 2 ting på samme tid.
Har du kigget ind under vandet? Ja, jeg har kigget 2 gange. Mm. Måske. Ej, skal vi ikke bare slutte den uden mit ene ben? Ja, jeg kan alligevel ikke finde den. Har du fundet den? Ja, kom, gå hen til der, hvor vi lavede introen. Okay. Vent lige, måske. Nej, men det kunne godt være. Jeg tror, det var her, vi stod. Okay, så er vi færdige. Vi laver lige om lidt en video med, hvor vi er oppe og laver det. Så hej hej.